jeg trykker. Jeg lægger den i hvert fald ud på Vimeo. For eksempel, altså race 1 ud i 1. Okay. Så du siger faktisk... Det ser ud som at... Kan man vende så... Hvor du kører på... Når du kører for eksempel... Hvis du kører for eksempel også her, ikke også? Inden der pip. Når du er herinde. Der er også du må også se, at herinde der kommer den så. Der skal du ind i albummet der, så du kan ikke gøre det direkte, når du tager det lidt. Hvad siger du så her? Så gør du her. Siger du share eller hvad? Det er faktisk et godt spørgsmål. Okay. Hvem tager et billede i akten? Altså når han tager ned der, ikke? Jeg fløjter, når jeg går i gang! Lige max for dig, Pernille. Du bare sidder med en flad telefon med en smadret skærm. Det har jeg engang haft i hvert fald.